Hej alle sammen. Velkommen tilbage til noget Payday 2. Det her er vist episode 3, og vi skal råbe en bank. Og som I kan se, det her det er hard. Okay, der er to specielle ting, jeg gerne lige vil fortælle jer først. Det her er ikke en let's play. Nej. Og der er ikke en anden ting for at gætte. Fuck. Jeg kan godt lide, at den helt normale faste shotgun, det er vildt overpowered. Det er simpelthen sæt på folk. Så jeg kan lige gå og dræbe dem. Var han død? For den lige repareret, tak. Men nu har jeg fuldstændig skruet lyden vildt meget, fordi der var rigtig mange problemer med. Så, han er død. Jeg hader den der. Skred med jer, folk. Planker. Der er en, der blev kigget. Slip bare. Lad bare i kæde her. Sådan der, fordi simpelthen var her også blev fuldstændig plukket ned af den der. Og jeg hader bare den der swordvan. Den ligner meget den rigtige normale. Den ligner den rigtige normale riffel, med den ikke. Den er meget bedre end. Det er folk her. Ja, det er ikke. Nej. Du kan godt se. Har den... Er de brædder allerede gået i stykker? Det kunne fortælle af. Det vidste jeg ikke. De dueller er lige så blive færdig. Okay, godt. Hej med dig. Du skyder dem, men det kan jeg ikke lide. Jeg må herude. Jeg kan godt se, at der er loft. Og jeg har aldrig prøvet en hard bankheist før. Du skal være død. Du skal dø. Så jeg har, du kan stemme, at du skal ikke skyde mig. Det er ulovligt at skyde folk. Ja, det ved vi jo ligesom nok godt. Okay, snart færdig. Nu håber jeg ikke, der er den der ting foran. For det er der nogle gange, så skal vi... Hey! Yay! Den er der ikke. Yes. Det ved jeg jo, når så bliver godt, det gør os. Hvor han er en hest. Okay, dig her dame, du... Hold kæft. Okay, dame, du passer på os. Jeg synes bare, det er det. For fuck's sake. Hej, så er jeg tilbage. Der skete lige nogle problemer. Det er svært, at ske ting. Okay, de stille. Det skete mange gange før i andre videoer. Ja, altså ikke... Fuck, jeg er så dum til at tale. Nå. Okay. Ja, okay, så ved vi det. Det er virkelig til, at der er så mange deposit boxes, og det tager så lang tid for at pikke en. Det var ikke det, der jeg mente, som vi troede, hvis I var danskere. Du dør jo også altid. Jeg har ikke tid lige nu. Spy. Fuck.
løgn. Kan lige tage en pose med. Og der er gas. Ja. Ah, fuck, det går ondt det her. Dø. Jeg har ikke sagt, du skulle leve. Du kan ikke ramme mig, fordi du er så tyk. Haha, du rammer mig bare ikke. Hehehehe. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg lærer det. Plejer altid at gå så godt færd. Nok også fordi jeg filmer. Ui. Ja, det er jeg i hvert fald ikke. Ja. En bose her skal lige hen. Fuck. Sidste. Du skal leve. Ham jo for dumme. Hej. Dø med dig. I er stadigvæk levende. Det burde I ikke være. Du heller ikke. Fuck, hjælper du hende, ikke? Haha, du kan ikke skræmme mig. Okay, det kan du godt. Okay, det kan du godt. Det kan du godt. Ikke dræb mig. Ikke dræb mig. Nej, det er ikke sødt at dræbe folk. Nej. Okay, lad os komme væk herfra. Yay! Okay. Fantastisk. Vi fik penge. Godt. Mange penge. Ja. Jeg var den eneste, der fik nogle poser. Tror jeg. Yay, quill life bonus, skill bonus, boost bonus. Yay, så kom vi da i level 46. Der er ikke nogen items unlocked, undskyld mig. Packages, vi fik intet. Det var mig. Og ham. Det var også ham, der var mest downed en gang. Body count, high special ting. Ja, bliv nu færdig. Goss, jeg har nogle banke, jeg skal røve, eller ting. Okay. Fede fisk. Jeg tror, vi skal spille noget mere, men det skal vi åbenbart ikke. Okay. Det tror jeg, vi siger farvel. Ja. Det her var Payday 2. Med Eon Gaming. Vi ses i episode 4. Farvel. Hov.